Tid. Tid er for alle mennesker, for alle levende organismer, en afgørende faktor. For mig som forfatter spiller tid en rolle i den forstand, at jeg har meget lang tid om at skrive mine tekster. Jeg skriver dem igennem 2, 3, nogle gange 4 gange i hånden, før jeg skriver dem ind på computer. Og det er et spørgsmål om rytme. Fordi når jeg skriver på computer, bliver sproget staccato for mig, hvorimod når jeg skriver i hånden, så får teksten en anden tidsfylde. Sted spiller også en meget vigtig rolle for mig, og jeg vil sige, i alt hvad jeg har skrevet, er stederne meget signifikante. Stedsbundne, kunne man sige. Og det gælder både for mine børne- og for mine voksenbøger, der er stederne meget, meget vigtige. I min novellesamling, som er min første novellesamling, og som hedder Tid finder sted, der er alle teksterne noget, jeg har oplevet. Det er steder, jeg kender, og det er tider, som jeg har gennemlevet. Hvor i alt, hvad jeg ellers har skrevet, der har selve fiktionen har været vigtig. Det at finde på historier har fyldt mig med meget stor glæde. Men i Tid finder sted, der er det mig i krydsfeltet mellem tid og sted, hvor jeg ellers altid har sagt, at tid findes, steder findes, men historier kan opfindes.